Hej, velkommen til. Jeg hedder Birgit Elgaard Bredt, og tak fordi du valgte at klikke på den her video. Den her video den skal handle om, hvad slags dag har du på jobbet, og hvad kan du gøre ved det, hvis den ikke er præcis som du vil have det. Kan du gøre noget omkring dine målsætninger, din effektivitet, stresshåndtering. Måske gør du allerede rigtig meget. Måske har du hørt om mental træning. Silva-metoden, som den her video helt præcist handler om, det er mental træning og dynamisk meditation med meget enkle teknikker, hvor som helst og når som helst. Du vil få nogle tips til, hvad du kan gøre ved at omprogrammere den her. Og hvis du har været på Silva-kursus, så tjek din manual igen og se, om ikke du kan udvide brugen af dine teknikker til også at forvandle din arbejdsdag. Hvorfor er det så vigtigt? Det er vigtigt, fordi al forskning inden for arbejdsglæde viser, at arbejdsglæden, den starter hos os selv. Det er måske en lidt træls melding at få i hovedet, men jeg synes, den er fantastisk. For ved du hvad? Når det er os selv, der har ansvaret for arbejdsglæde, så kan vi selv gøre noget ved det. Vi kan tage fjernbetjening tilbage i vores egen hånd, og så kan vi gå i gang med at give den gas. Selvfølgelig skal det overordnet være på plads. Det er jo ikke det samme som at sige, at ledelsen ikke har noget ansvar. Men forskning viser bare, at dyb arbejdsglæde og tilfredshed, det ligger her. Så hvis du kan genkende til, at du nogle gange mangler koncentration, at du er under stort pres, måske grænsende til stress, måske er du stressramt, måske har du store udfordringer, som du synes presser dig lidt for meget. Måske oplever du præstationsfrygt, hver gang du skal stå for en forsamling, uanset om du kender dem eller ej, eller hvor stor eller lille den er. Måske sidder du i et job, hvor der er dårlig stemning, og du er faktisk lidt træt af det. Det kan også godt være, at du er et fantastisk sted, men du vil gerne løfte dine præstationer til et endnu højere niveau. Blive bedre til at sætte mål, bedre til at nå dem. Så er det her noget for dig. Det som Silva-metoden og teknikkerne kan gøre for dig, det som mental træning kan gøre for dig, det som det gør for alle OL-atleter lige i øjeblikket, og især for de dygtige, det er, du går fra at blive en halvhjerne til at blive en helhjerne. Når man har været på et Silva-kursus, så bliver man simpelthen bedre til at få højre og venstre hjernehalvdel til at samarbejde, så man kan åbne op for et helt nyt niveau af kreativitet og problemløsningsevner. Det du også lærer at gøre, det er, at ved at sænke din hjernebølgefrekvens ned fra beta til alfa, så får du meget bedre fokus, meget bedre flow. Og du kan programmere dig selv til, at inden du skal i gang med en opgave, så programmerer du simpelthen det vil gå rigtig godt. Det vil gå let, jeg vil være i flow. Kreativiteten, tankerne, idéerne kommer til mig på en god og perfekt måde. Ja, og det er lige så enkelt, som jeg står og siger det her. Hvis du ikke har været på Silva, så et tip til det, det er bevidst at flytte fokus. I stedet for at tænke, en ny dag truer, eller den her opgave er stor, så vend om at tænke, men hvad er der faktisk, jeg glæder mig til på jobbet? Hvem kan jeg faktisk godt lide at være sammen med? Og hvis opgaven er stor, så bare fokusere på, jamen jo hurtigere du får den gjort, jo hurtigere er du færdig, og jo hurtigere kan du tænke, yes, så er den til side. Men med Silva-teknikken, der bliver du programmeret til det. Du gør det selv, og du kan, når du går hjem fra kurset efter 2 dage. Du kan programmere dig selv til det her. En direktør var på Silva-kurset på et tidspunkt, og så skrev han efterfølgende, efter jeg har været på Silva-kurset, Silva Life, så er jeg gået fra stress og kaos til ro, fokus og overblik. Det du kan gøre ved det, det er, at du fokuserer dig selv til roen. Du programmerer dig selv til, jamen, jeg ser mig selv som en, der håndterer det her med ro og overblik. Men du kan også gøre det, at når du går hjem fra kurset, alene det at gøre sådan her, så har jeg lige sænket min hjernebølgefrekvens og fået ro op på første sal. Det er ikke noget mystisk. Du kan, når du går hjem, fordi det er det, kurset handler om. Kan du se værdien af, at bare ved at tage en dyb indånding, så er din hjernebølgefrekvens faldet, så du får ro på første sal. Du kan programmere tanker, negative tanker og tankemylder ud af dit liv. Ja, det kan du. Så hver gang du tænker en tanke, der ikke løfter dig op eller fører dig hen imod dit mål, så sig slet, og tænk i stedet for,
på det, du ved, du kan. Det, der er lykkedes. Jeg er bedre og bedre. Jeg er hurtigere og hurtigere. Jeg har fokus og koncentration. Jeg ved, jeg kan, for jeg har gjort det før. Så slet til de tanker, der begrænser dig, og så skynd dig at tænke på den tanke, der løfter dig op, det du vil have mere af. Det at præstere. Hvis du skal stå og holde foredrag, holde et oplæg, snak om noget, du egentlig føler, du ikke ved noget om, eller måske snak om noget, hvor du ved, at dem, der sidder og hører på dig, ved endnu mere end dig, i hvert fald i din overbevisning. Du får nogle teknikker til, i bund og grund, ligesom topatleter, at omprogrammere hjernen, så du tror på det. Du ved, du kan. Og ved du, hvad så der sker? Det øjeblik, du træder ind med den viden i din underbevidsthed, så får du et helt andet kropssprog. Og så ser tilhørende en, der står med skuldrene tilbage og er klar til at give den gas. Hvis ikke du har været på Silva-kursus, eller ikke kan nå at være med lige foreløbig, så bevidst træk skuldrene tilbage, løft hagen, øv dig ude foran spejlet og træd ind sådan her. Med Silva-teknikken, der er du programmeret til, at du kan det. Vi stakker simpelthen succesoplevelser i din rygsæk. Så hvis du har prøvet det her med, at lige pludselig så er der nogen, der har stjålet din energi og arbejdsglæde, dum bemærkning, sur bemærkning, manglende respekt eller anerkendelse. Hvis du vil lære, hvordan du lynhurtigt træder herfra og dertil på få sekunder, så er Silva-kurset noget for dig. Hvis du ikke kan se det lige inden for den nærmeste fremtid, så det du gør, det er simpelthen helt bevidst at psyke dig selv op og sige, ud til højre med det, det handler ikke om mig. Og hvis det handler om mig, hvad kan jeg så gøre anderledes? Det er bare læring, det her. Jeg er ikke fastlåst i det her. Jeg kan vælge at flytte fokus. Men med Silva-teknikkerne, der kan du skifte tilstand på maks 30 sekunder. Så hvis mere glæde og mere succes og begejstring og større ydeevne og præstation, det at kunne sætte mål og nå dem bedre, det er noget for dig. Så kan du tjekke mere inde på silvametoden.dk. Du kan gå ind og synes godt om Silva-metoden Danmark på Facebook. Du kan høre og se nogle af videoerne både på Facebook og på YouTube under Birgit Elgaard Bredt. Jeg håber, vi ses på et tidspunkt. Altid velkommen til at kontakte mig. Ha' en fantastisk dag, og tak fordi du så med.